Hej. Jeg kan godt splæppe på den her. Oh! Hvis man bliver ved at løbe ind i det, kan man. Okay, 3, 2, 1, 4. Okay, vi skal lave en masemaskine, er du med på det? Ja. Okay, hvis vi tager et wheel her, ikke? What the fuck? Fuck, man. Hvad er der? I skal aldrig nogensinde spise for meget junk food, så du er skide. Fuck, det slinger. Ja. Jeg stoppede også lukkehullet. Fuck, man. Jeg har bare lukket min dør alt muligt, og bare ud til badeværelset og alt muligt, bare for at sætte stank. Jeg kan man lave en flænsemaskine. Nå, så skal jeg lave det der slåhul. Ja, nej, altså ikke sådan en flænsemaskine, det er en anden slags. Prøv at se sådan en her, prøv at kigge. Åh! Fuck, du er død. Jeg flinser om. Hvad fanden er det der? Dingler. Er det her? Det skal stå stille der! Det skal stå stille der! Det skal stå stille! Nå, sådan en drejer rundt, sådan siger... Ja, du skal svare rigtigt på spørgsmålet. Hvilken en er den nye main, jeg gerne vil have? Twisted. Pis, det var rigtigt. Okay. Hvad for en champion hedder jeg allermest i LoL? Gangplank. Pik? Hvad for en champion af de unskilled hedder jeg allermest? Hvad laver I? Laver det quiz? Eller sådan der? Du hedder Jax. Nej, Morgana. Oh, jeg vil også spørge quiz. Åh oh, ja. Hvor mange losses har jeg i ranked? 7. Mhm. Hvor mange cola har jeg drukket i dag? Nej, i hele weekenden. Svar muligheder. Ja, 7, 5 eller 4? 4. Wrong. Ah. 5. Godt. 5. Hvad er den forkerte egentlig? Miss. Oh. Jeg får ikke også at ramme dig. Hvorfor tager jeg den frem til min titan? Hvad? Ej, jeg døde ikke. What? Oh. Nej. Ja. Fuck, jeg fløj højere op i luften. Nej. What kill? Oh, double kill. Oh. Mobber mere. Hey, du må ikke dræbe ham. Hvad? Så. Det er også for sent, ja. Hej, drenge. Hej. Job nu. Nej, nu. Høj op. Nej, I lander jo ikke i sport i.